Det her, det er en rigtig racerdrone. Fuldstændig mage til dem, man ser i flyver rundt nede i Dubai eller på YouTube, når man ser dem her, som flyver rundt i forladte fabriksområder i Amerika, eller hvor de nu flyver henad. Og jeg kan godt forstå, at det her det er spændende, fordi der er ingen tvivl om, det her det er fremtidens måde at race på. Hvem ved, måske om 8 år, måske om 2 år, måske i næste uge er det her allerede på programmet. Der er ingen tvivl om, det her det er fremtiden. Men det er svært, det er sindssygt svært at flyve med racerdronen. Og det rigtige sted at starte med, at de er med de her begynderdroner, så man får en fornemmelse af, hvordan det her det egentlig fungerer. Så start med en ST4, en Hoopsa, en Panton eller et eller andet, som er begyndervenligt. En begynderdrone gør dig aldrig til en racerpilot, men det gør dig forståelig overfor, hvordan sådan nogle droner virker, og hvordan at man flyver. Og så giver det noget læring i hjernen om, at det skal være ligesom en cykel, man skal ikke være tvivl om, hvad man gør. Hjernen skal bare vide, fordi når du flyver racerdrone, så er der ikke tid til at tænke, så du skal have alle de her grundprincipper på plads. De her begynderdroner har det, der hedder en 6-akset gyro indbygget. Og en 6-akset gyro er, at når du flyver rundt derude, og for eksempel laver krængeudslag til venstre, og dronen krænger til venstre, og du slipper pinden, så retter dronen op. Og det gør også, at man har noget begrænset vinkel på sin drone, og det betyder også, at man derfor har noget begrænset fart, fordi når dronen ikke kan vinkle ret meget, så kan den aldrig flyve mega hurtigt. Og hvis du skal være racerdronepilot, så skal du have fart på, så kommer det jo sidst. Og det betyder, at dronerne skal kunne flyve i den mode, som hedder 3D. Så hvis du hopper på f.eks. en Dexterity og har flotte Hoopsa eller ST4'en eller nogen af de andre droner på en tonmagen, så kan man hoppe på Dexterity'en og flyve den i begyndermode. I begyndermode har den stadig den her 6-akset gyro slået til, det vil sige, når du krænger til venstre og slipper, jamen så retter dronen selv op. Og når du så har fløjet 1000 batterier, det skal være sådan, at du ikke længere er tvivl om, hvad du gør. Det ligger bare fuldstændig instinktivt. Du kan måske endda flyve en lille bane eller lignende. Så kan du gå i det, der hedder 3D-mode. Dexterity X100 og nogle racerdroner har også det, der hedder 6G-mode. Og for at få en forståelse for, hvordan en racerdrone virker, så lad os lige tage de her to modes. 3D-mode er, hvor man slår gyroen fra. Din drone bliver lige pludselig, eller kommer til at fungere ligesom en modelflyver. Det vil sige, at når du flyver med dronen og laver et krængeudslag mod venstre for eksempel, så krænger dronen mod venstre, men bliver ved med at krænge mod venstre. Så længe du holder pinden mod venstre, så krænger dronen mod venstre. Det vil sige, at den kan egentlig bare lave sådan nogle rulle. Det fungerer ligesom krængeordene på en flyver. Hvis du tager en modelflyver, og det er den, vi styrer med den her sender, så længe du giver krængeordudslag mod venstre, jamen så krænger roerne, og så drejer den rundt om sig selv. Præcis det samme princip er det, når dronen flyver med i det, der hedder 3D, fordi du fjerner gyrofunktionen i retning sidevejs og frem og tilbage. Det vil sige, når du flyver fremad med en racerdrone, jamen så laver du roerudslag fremad på din højre styrepind, og så krænger du dronen i den vinkel, som du ønsker, og så slipper du. Fordi i 3D mode, så bliver dronen der, hvor du slipper for pinden. Og hvis du for eksempel laver en vinkel, der ser sådan her ud, så kan jeg love dig for, så går det fremad. Den typiske fejl er, at man ofte laver for meget. Så styreudslagene på styrepindene skal være meget, meget små. Især når man lægger og laver de her sidevejsbevægelser. Så øvelse nummer 1 er, at man skal lære at hover den, og så læg og flyve stille og roligt sidevejs. Det tager jeg lige via i videoen her senere. 6G-mode er mere som sådan en kunstflyver-mode. Det gør dig ikke hurtigt på en racerbane, men det gør, at du kan lave nogle enormt seje flyvninger og kunstflyvninger derude, fordi i 6G-mode, der kan motorerne køre baglæns. Det vil sige, når du krænger, ligesom i 3D-mode, når du krænger rundt, hele vejen rundt, og måske dronen hænger på hovedet, jamen i 3D-mode, når du giver gas, så flyver dronen mod jorden for fuld smadder. Men i 6G-mode, så kan motorerne køre baglæns, det vil sige, at jeg skal nok tage et videoafsnit for sig selv, men når din højre styrepind står i 0, så kører motorerne slet ikke, og når du så trykker den nedad, så flyver den opad, hvis den hænger på hovedet, eller hvis den vender rigtigt, og du trykker styrepinden nedad, så flyver den nedad, og det samme den anden vej. Godt. Lad os holde os i den her video til 3D-mode, for det er det, der er racer-drone-mode. Som jeg prøvede at forklare før, så er det er sådan, at når du laver et roerudslag, så bliver dronen hængende der, hvor du slipper. Så længe du laver styreudslag mod venstre eller højre,
Lad os bare sige, at man laver styreslag, så dronen hænger her, hvis man for eksempel skal flyve fremad, men lige undgå noget, som der kommer her, så kan man lægge dronen om på den her side, men det gør også, at den trækker en lille smule den vej, så man kan tage et sving på den måde. Øvelse nummer et er, at man sætter dronen i luften, og så ligger og flyver stille og roligt, altså selvfølgelig tager gyroen fra, og så ligger og flyver stille og roligt, fordi den største fejl og mest... den største begynderfejl er, at man faktisk laver for meget kontrastyring. For det er klart, når du laver rådslag mod venstre, og dronen hænger sådan. Hvis du skal have dronen mod højre, så skal du lave styreslag på pinden mod højre, så dronen faktisk rækker op og kommer i nul. Og hvis man laver for meget styreslag, så drejer den mod højre, så fiser den til højre, ind i væggen eller et træ, eller hvad der nu står i vejen, så man skal være meget forsigtig. Forstod I det her med, at når man laver styreslag højre og venstre, at det så krænker? Det fungerer ligesom sådan en flyver. Jeg ved ikke, om man kan forestille sig det. Så lad os lige prøve at tage øvelse nummer 1. Sæt batteri i dronen tæt på senderen. Når du flyver i 3D mode, så sørg for at have den i normal mode. På Dexterity Exit 100'ens venstre styrepind kan du trykke ned, og så kan du vælge mellem 70 eller 100%. Sørg for, at der står displayet 70, eller så bliver den simpelthen for vild. Så i første video, 70%, tryk en gang på højre styrepind for at slå gyroen fra, stil dronen på noget flat, læg let herfra, og så sørg for at, nu skal jeg lige have det her til at stå, så man kan have den med på videoen, sørg for at lave sådan nogle små bevægelser, hvor dronen hele tiden bare ligger og flyver, så man lærer, hvor meget råslag man skal give, for det er virkelig ikke ret meget. Lad os prøve, at vi kan få den i luften. Selvom dronen nu er det, der hedder 3D mode, så behøver den ikke at være ustabil, man kan jo sagtens bare sætte den. For eksempel skal jeg lige have den her op. Så hvis man for eksempel sætter den, så den står rigtig vandret, jamen, altså det behøver ikke at være voldsomt vild, så sørg for at lave de her små rådslag. Sørg for lige at finde balancen. Prøv at se, om det er ligesom at balancere to bolde over på hinanden. Sørg for at lave det her højre venstre hele tiden. Det er altså lidt svært, men man skal bruge mange timer på at flyve. Og det er sådan, hvis man lige er lidt for vild og får givet den for meget power til den ene side, hvis man for eksempel laver for meget rådslag, så får man tage gassen af, lad den bare falde til jorden uden gas på propellerne, så er chancen for, at der er noget, der går i stykker mindre. Så får at tjekke din propeller ofte, er der skade på at skifte den, fordi de flyver ikke ret godt med skadede propeller. Når jeg har fløjet rigtig, rigtig meget til højre og venstre, så er det, vi rigtig begynder at blive racerpilot, fordi at nu skal vi udfordre os selv en lille, lille smule. Det er fint nok bare at flyve rundt på mor og få, men racerdronepiloter har altså en bane at følge, og din hjerne har ikke tid til at tænke over, hvad du gør. Du skal bare flyve, som om at du cykler. Du skal ikke tænke over, at din krop skal reagere på de inputs, dronen du får, eller din hjerne skal. Så prøv at lave en lille bane. Prøv at for eksempel sætte en bord eller en stol nede i enden af lokalet, du flyver i. Dexterity X100 er imod væk ikke ret stor, så den kan sagtens, du kan sagtens lave de her små øvelser inde i et lokale. Stå i den ene ende, flyv med den, måske ned rundt, en tur rundt om bordet eller stolen, tilbage mod dig selv, tilbage op mod bordet og stolen, og så sæt den på og forsøg at lande den. Og så gentag øvelsen, til du ikke længere tænker over, hvad du gør, at det skal bare ligge fuldstændig på ryggraden. Og jeg ved godt, det er pisse kedeligt at flyve den her øvelse 1000 gange, men det er det, der skal til for at blive dronepilot, for at sætte sådan en her i væggen, hvor du har de her briller på, og ikke rigtig lige helt ved, hvor den flyver henad derude. Det er umuligt at overskue, så man skal virkelig have styr på de her grundprincipper først. Man kan overhovedet ikke starte med sådan her, det er altså alt for vildt. Dexterity X100 er en udmærket begynder racerdrone, fordi den kan udfordre dig på og flyver faktisk fuldstændig som racerdronerne gør. Den er bare mindre, og den giver måske et splitsekund mere sådan elastik i, at du har lidt mere tid til at tænke over, hvad den egentlig gør, fordi den er lidt mindre. Så start med den her øvelse frem og tilbage, og så hop på den øvelse, som jeg viser nu, hvor jeg går ind i et lokale, og så flyver den her bane ned omkring et bord tilbage, og til mig selv, tilbage på bordet, land, og så flyver den 1000 gange. Der er ikke andet for. Skal du være rigtig sej dronepilot, så er der ikke andet for en træning. Så kig med lige herinde. Okay, så er det slut med vrøvl, så er det direkte i gang med øvelse nummer 1. Så jeg sætter batteriet til dronen og tænder senderen. Og så skal jeg sørge for, at den er i normal mode. Ikke noget med hurtigt, så bliver den simpelthen for itchy omkring nulpunktet.
hvert fald til video nummer 1, og slå gyroen fra. Og så var det, som vi talte om, lav en lille bane, flyv ned, måske rundt om, jeg har sat et meget lille bord dernede, det er et skammel, måske en tur rundt om skammelen tilbage igen, til hvor jeg står og styrer, så tilbage til skammelen og måske lande den ovenpå. Og det skal altså foregå med super, super små korrektionsudslag på styrepinde, fordi den bliver meget, meget følsom, når vi har slået gyroen fra. Det man kan se, det er, at det foregår meget omkring nulpunktet. Prøv at se, om du kan få lidt ro i dronen, og er du ude i noget, du ikke kan styre, så tag gassen, når den falder til jorden. Så er chancen for, at der går noget i stykker, i hvert fald mindre, end hvis man klasker den ind i muren med tophastighed. Okay, lad os prøve at se, om jeg kan komme ned omkring skamlen, tilbage til, hvor jeg selv står og styrer, og så tilbage til skamlen, og så lande ovenpå. Og det her, det skal altså ikke foregå med 1000 km i timen, fordi at det er sindssygt svært. Så jeg prøver at flyve hernede omkring skamlen, tilbage igen til mig selv, tilbage hen ud af skamlen, og så ser jeg, om jeg kan lande lige ovenpå. Og her er der begynder, at man korrigerer lidt for meget til den ene side, lidt for meget til den anden side. Og det er noget med helt stille og roligt bevægelser. Og så lande på skamlen. Det er svært. Altså, jeg har fløjet virkelig, virkelig, virkelig meget, og jeg er stadig udfordret med den her X100, når man flyver uden gyve. Altså, man skal flyve så meget, så man ikke længere tænker over, hvad det er, man gør. Det ligger bare på rødgraden. Okay, prøv en gang mere. Ned til mig selv. Ned en tur rundt om skamlen. Sådan, lige en tur i væggen. Godt, så er det forfra. Ned til mig selv. En tur rundt om skamlen hernede. Tilbage til mig selv. Så tilbage til skamlen for at se, om man kan lande den. Endnu en tur i væggen, så er det igen forfra. Ja, så sluttede sektion 1, for nu ligger den på taget. Når vi har gyven slået fra, så har du også slået det her fra med, at den automatisk vender motorretningen på rosebladene. Så jeg håber, du lærte en lille smule. Det er bare i gang med at flyve.